30 år levede jeg som en kvinde uden stemme. Som om alt, hvad jeg sagde og gjorde, blev overvåget som at leve i et fængsel. Som om alt blev taget fra mig. Min familie, mine barndomsvenner, min identitet. Men der var én ting, han ikke kunne tage fra mig. En ting, som helt fra min barndom havde slået rødder i mig. Og det var musikken. Jeg mødte ham, da jeg var 21 år gammel. Jeg var ung, naiv og blind af forelskelse. Jeg blev hurtigt grebet af en mand, som kunne forme mig til præcis, hvad han bestemte, jeg skulle være. Mit musikalske foredrag, et show for mig selv, er bygget op af min historie og 10 sange. Nogle covers og andre originalsange. Jeg fortæller min historie om, hvordan jeg havnede i et ægteskab med vold, og hvordan det lykkedes mig sammen med mine 3 børn at slippe ud til et normalt liv. Den stemme, som jeg ikke tuller at høre i mit ægteskab, bruger jeg nu. Til gennem musikken og ved at fortælle min historie. Og viderebringe det budskab om, at der findes en anden udvej end at blive i et ægteskab med psykisk og eller fysisk vold. Der findes en anden udvej. Waking up to change the refrain of the song that's been sung in a lifetime too long. I wasn't that strong to repair my life and dare to choose it. Turning to be happy and free in my lonely place, every day to embrace. And the trees and the sea and the sky of the world all remind me of freedom and beauty and worth. Fill me up, give me hope, strength and power.